Okay, jeg kan lige se om... Ja, har du set, om du kan lave det samme navn, bare med et stort? Ja, det har jeg prøvet. Ja, okay. Oh my god, what the fuck? What the fuck? Jeg ved ikke, hvad der er i Sæbe, men der er åbenbart et eller andet, man ikke må hedde. Oh my god. Nå, nu har jeg min alt. Nå, jeg er i hvert fald inde på Battle.net nu. Så langt så gik der lige med det sådan 10 minutter eller sådan. Jamen, jeg ved ikke, jeg får ikke at vide, hvad der er i navnet, der er forkert. Jeg får bare at vide, at det åbenbart har noget bandet inde i. Nå, så altså, find en map. Der er en, der hedder 6 mod 10 computer. Men nå, den er fucking... Den er lort, den map, han hoster. Fordi det er den der, hvor man kan få så mange heroes, man overhovedet vil. Disgusting. Så er der X-Zero Siege Fast. Og så er der Warcraft Mall V. Oh, random ability TDH, nej. Oh god. Så halvdelen af de maps, jeg har, det er dem der fucking Woody, han har spillet. Ja. Winter Mall. Rageplug TD. Åh, nu rager vi. Er der ikke en TD? Det eneste TD, jeg undrer, kan se, det er green TD. Hvor rent er fuck? Det er sådan en lort green TD. Jeg føler bare, at jeg har spillet med alt for mange gange. Ja. Fuck, der er bare ikke nogen, der hoster TD-baner lige nu. Jeg har heller ikke selv særlig mange TD-baner. Særlig cool. Ja, den der One Piece map, men jeg ved ikke lige, hvor sjov den vil være. Ja, vi kan vel godt prøve den. Altså, hvis du siger den, okay. Altså, jeg har kun prøvet den én gang. Hvad er det værste, der kan ske? Er den fucking blaster Naruto musik eller sådan noget? Okay. Nå, kan jeg vide, kan jeg kalde game name'et Sebbe? Nej, det kan jeg ikke! What the fuck? Kan jeg kalde den Sebbe 12? Nej, det kan jeg ikke. Der er et eller andet i Sebbe, som den ikke kan lide. Okay, jeg kalder den bare Abemand, så. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke kan lide navnet Sebbe. Oh god, der er custom musik i lobbyen. Og så ved man bare, den er god. Ja. Min old, den hedder Jallersauce. Jallersauce. Når Sebbe er bandet, så er det fandme Jallersauce, der kommer på banen. Fuck, hvor er det noget lort, man. Hvor er det shitty. Og jeg hedder jo også Sebbe 12 på fucking Blizzard's Battle.net, jo. Oh. Rip mit account. Så shitty. Dansk. Ja.